Jeppe Juhl vinder Haralunds mindeløb og gør det for anden gang med Tribolini VP. Jeppe, først og fremmest kæmpe stort tillykke. Ja, tusind tak. Vi skal lige have brillerne af selvfølgelig, for vi er jo nødt til at se Jeppe dybt i øjnene her, når der han tager en storløbsejr. Jeppe, løbet udvikler sig helt, som jeg forestiller mig, at du kunne have tænkt det til at starte med. Du vil gerne til spids. Blev det så let at få spidsen, som du havde tænkt dig? Ja, det blev det faktisk. Kiggede jeg mig lidt rundt, og så kunne jeg se, at de sad, hvor de skulle sidde, de forskellige heste. Så det var lidt et drømmescenarie for mig. Tankerne undervejs i løbet, hvad gør du der? Jamen igen, når man har haft en syge hest igennem lang tid, så får man ligesom nogle grimme tanker ind i hovedet. Men han har føltes fantastisk, og han føltes fantastisk hele dagen, og i løbet løb han meget hygget. Så jeg havde en god fornemmelse faktisk. Hvornår følte sejren sikker? Jeg skulle jo passe på, at jeg ikke lukke sten til, for jeg skulle først helt til mål, for ikke at være helt sikker. Det er en fantastisk karriere, den her hest har haft, og den har givet jer så mange glæder. Den tager 25. sejr i 75 starter. Hvad tænker du tilbage på af karriere, og hvilke sejre han har taget? Jamen, man begynder næsten at græde, når man begynder at tænke på sådan noget her. Det varmer ind i hjertet. Kan man sige, at hesten den har ikke forudsætninger for at være så god. Men han gør det rigtigt, og hver gang vi beder ham noget, så gør han det så godt, han kan. Og det skulle mange mennesker tage at leve efter de der regler, så når man faktisk meget langt, og det er det, han lever efter. Når du siger, at han ikke har forudsætningerne, hvad er det så for forudsætninger, han ikke har? Jamen, jeg har haft det hest med meget, meget større talent, og bedre trave, og mere decideret flere for det, men han har lært så at kompensere for de der fejl, han har, og så gør han, hvad vi beder ham om, og han træner, når vi skal træne, så derfor når man sådan et stykke her. Er han en fighter? Ja, det må du sige. Det er derfor, han har nået det. Den største præstation, han har leveret i karrieren, hvad er det været? Jamen, jeg tror, det var VM-løbet. Selv amerikaneren var imponeret af ham. Sådan en lille hest, der ikke synede noget uden afstamning overhovedet. Så gik han sådan en sidste quarter derovre. Så jo, det var en stor oplevelse for os alle sammen. Da jeg interviewede dig tidligere i dag, der virkede du ganske selvsikker. Der var en ting, du ikke fortalte mig i interviewet der, du ikke ville sige. Hvad var det, du ikke ville sige? Jamen, nogle gange sagde jeg lidt for kaksig, og det får jeg for munden for. Men jeg troede, at hvis bare jeg kunne holde Kasper K. bag mig, så kunne jeg også vinde udvendigt fra. Men det kan vi godt sagtens sige nu. Han viser vel, at alt er vel med ham lige pt? Ja, han er klar igen nu. Jeg tror, vi får en fin sommer og fin efterår med ham nu. Du har taget det her løb et par gange efterhånden. Jeg mindes både den her sejr med Tribolini, og så mindes jeg også, da du vandt det med Stelton. Prøv at sætte nogle ord på, hvordan det er at vinde hernede. Ja, det er fantastisk. Jeg synes, jeg er stolt af Dansk Trav, at vi kan tilbyde det her i dag, og fremfor alt så glad for, at vi har så mange mennesker, der gider komme og bakke op om det. Uden dem, så var der ingenting ved at køre her. Så det er et stort cadeau til Nykøbing Falster, at de kan skrabe sådan noget her på benen. Det skal man bakke op om, og jeg gør det hver år. Og så er det bare meget sjovere at vinde travløb, når der er masser med publikum på lægterne. Ja, det er helt klart. Nu er vejret også holdt, så det har været en rigtig kanon dag. Kæmpe stort tillykke, Jeppe. Tusind tak.